Og der var igen Lars Højer Nielsen. Det er da utroligt. Jeg tror, der stadig venter på at åbne sin konto. Det er godt sparket! Og sådan åbner man sig den målkonto for sin nye klub, når man er tæt på at blive udskiftet. Det er lidt sjovt, fordi det var egentlig noget, der blev længere og længere, jo ældre jeg blev. Det var sådan lidt underligt, at det endte op med nærmest at være 15 meters tilløb. Altså det gav ikke nogen mening. Og når jeg kigger på nogle af mine frisparksmål tidligere i karrieren, altså da jeg var helt ung, der var mit tilløb ikke så langt. Så jeg ved egentlig ikke, hvordan jeg havnede så langt ude. Det er ret vigtigt i hvert fald at få sådan det rigtige tilløb. Jeg har kæmpet lidt med, om det skulle være kort eller langt, eller mellemlangt, kan man sige. Men det afhænger også lidt af sparket, vil jeg sige. Jeg tror, jeg har to tilløb. Det ene nok lidt længere end det andet. Men ja, det er nok ikke helt lige så langt. Nu har jeg ikke set dem endnu, men jeg glæder mig til at se 15 meter tilløb. Plus 20 meter tillæg. Og hvad så, Lars Højer? Det er sæt mig også langt udefra. Ja, det er også det suveræne frispark, jeg har scoret på. Længe. Er det en europæisk kamp? Det er mod OB på hjemmebane i 95. Ja. Det er ydersiden. Ja. Skruer godt nok meget. Ja. Det er nok det tætteste på, man kommer på. Roberto Carlos. Den danske Roberto Carlos. Jeg tror simpelthen, jeg vil komme i tvivl med sådan en lang tilløb. Og det blev jo rent faktisk et problem på et tidspunkt, fordi at der var nogen, der fandt på at stille en mand ind i min tilløbsbane på vej til bolden. Fordi at det må man jo gerne, så længe det er 9 meter væk fra bolden. Ikke? Så det gav nogle problemer, og jeg kan egentlig ikke... Jeg synes ikke, altså du behøver jo ikke mere end 5 meter for at spare kort til en bold. Ved at mene, så det var fuldstændig åndssvagt og lidt en vane ting, at det lige pludselig blev 15 meter. Det er langt ude for. Giver der selv 3 mand i muren? Når jeg er tættere på, så går jeg nok lidt mere skævt til bolden, end hvis det er længere udefra, så går jeg meget lige på bolden. Men jeg har ikke sådan meter, centimeter, men det er meget sådan, ja, man kan kalde det for muskelhukommelse, hvor jeg ved, hvor langt jeg ligesom har for at have den rigtige fornemmelse, for at det føles rigtigt. Så det er egentlig det her. Jeg tænker ikke, hvor meget det skal bevæge. Jeg har gjort det så mange gange, at det bare ligger i kroppen. Og det bliver Robert Skov til ende. Godt spørg. Ja, igen. Det ser mærkeligt ud med keeperen, fordi det er langt ude. Ja. Og den kommer vel i virkeligheden der, hvor der er størst sandsynlighed for, at den skal komme? Ja, helt sikkert. Ja. Er der noget knæk i sparket, eller er det bare et simpelt indersidespark? Den er meget ren, men den dykker. Ja, den dykker. Den starter lidt højt. Ja. Der er god fart i, jo. Ja. Og den får ret hurtig højde på. Ja. Det kan måske være det, der snyder lidt. Det er skudagtigt. Det er simpelthen fremragende af Robert Skov. Men jeg synes også, en advarsel til Søren Thorsen havde været på sin plads. Frisbak, og det er Lars Højer. Kommer der. Og han døj på badehotellet, Lars Højers endemål. Jeg synes, du har også en til at løbe over til at fixere målmanden. Ja. Det er jeg også altid. Jeg ved ikke, om det giver, men nogle gange, så hvis man får det gjort godt nok, det der skuespil, så kan det nok have god effekt, tænker jeg. Jeg kan huske, Ulle, han kom altid hen og sagde, jeg hopper over den. Og så hopper han over den. Tidligere der har jeg oplevet, at hvor dommeren sådan er kommet hen, hvor jeg har stået sammen med en anden spiller, hvor han har sagt, at hvorfor står I overhovedet to? I ved jo godt, det er dig, der sparker. Så nogle gange kan det også godt være, at man skal skifte lidt for at snyde på den måde, at hvis man er flere gode sparker, at man kan bytte lidt rundt. Jeg tror, du kan se det nogle gange i håndbold for eksempel, at der skifter man også straffekastskytte nogle gange for måske at variere lidt. Så hvis man har to, der kan supplere hinanden, og derfor vil gøre målmanden mere i tvivl, så har man i hvert fald et våben der, som tror jeg kan være rigtig svært for en keeper, hvis han ingen idé om har, hvem der sparker. Fordi det kan komme alle steder i mål, så han vil aldrig nogensinde gå før tid. Så der har du i hvert fald en stor fordel.